Til jer, der har fulgt med på kanalen i hvert fald bare et lille stykke tid, I vil kende til den her app, som jeg skal fortælle jer om i dag. Det er altså OSM, de var sponsor for det e-sportshold, jeg havde engang, Creative Gaming, som ikke rigtig blev til noget stort desværre, men de har altså kontaktet mig og spurgt, om jeg vil lave en sponsoreret video igen. Og det hele af det vil jeg gerne, fordi de var sindssygt dejlige og nemme at samarbejde med sidste gang, og det vil jeg, altså, det er helt sikkert en... Du går op lige så snart jeg optager, hva'? Sådan famehunter altså. Men igen, I kender mig, jeg laver ikke for fuck's sake. Men igen, I kender mig, jeg laver ikke sponsor. Oh my god. Vi prøver igen. I kender mig, jeg laver ikke sponsoreret content, medmindre det er noget, der giver mening for mig, og det er noget, jeg rent faktisk godt gider at reklamere for. Jeg er ikke sådan en, der bare tager imod alle penge og bare siger, ja, bare stik mig jeres penge, jeg skal bare lave noget nemt content. Det er ikke det, det handler om for mig. Godt. Okay, vi er nået lidt længere. Jeg skal i dag vise et spil, som nogle af jer, faktisk mange af jer sikkert nok kender til i forvejen. Det er som sagt OSM Online Soccer Manager. Det er basically et gratis managerspil til mobilen. Ligesom, man kan sige, ligesom FIFA Karriere Mode eller sådan. Man kan selvfølgelig ikke selv spille kampene. Men igen, du er herovre. Måske fodboldmanager. Fodboldmanager er en god måde at sammenligne med på. Det kan fås på mobil til både Android og iPhone. Så ligegyldigt hvilken slags telefon I har, så kan I altså komme ind og downloade det. Ikke nok med det, så er det faktisk et spil, jeg selv synes er faktisk rimelig sjovt at spille også. Og det er sindssygt afhængigt, når man først kommer i gang med det. Specielt hvis man har venner at spille med. Så kan det faktisk godt være en lille smule svært at slippe igen. Men det er jo bare positivt. Det betyder, man har det sjovt. Anyways, snak. Vi skal altså ind og spille spillet her. Jeg er inde på det på min mobil her. Har selvfølgelig downloadet det. Der er et link til, I kan downloade det selv, hvis I har lyst, ned i beskrivelsen. Gå ind og gør det. Men selvfølgelig efter I lige har set min video, hvor jeg selv skal spille det. Og egentlig bare vise jer det lidt frem, kan man sige. Og vi kan altså se, at vi er inde på spillet her på mobilen. Så, jeg skal vælge et hold nu. Jeg vil træne og... Jeg tror, vi prøver at lave lidt noget i... Altså igen, det er så nemt bare at vælge et af de helt store hold. Jeg vil prøve at tage en lille udfordring op med mig selv her. Så vi skal til Spanien. Det er lækkert vejr nede i Spanien. Altså, hvis du er et ordentligt sted henne. Et ordentligt sted at tage hen ned i Spanien. Det er Mallorca, men det er måske ikke det bedste hold. Jeg tænker... skal vi prøve en... ved du hvad? En Villarreal kunne faktisk være... eller en Real Betis. Okay, vi går med en Real Betis. Deres målsætning er altså en top 7. Har blandt andet spillere som Fekir, Canales, Carvalho, Guardado har de faktisk også. Og Iglesias, siger man ikke lige noget. Oh well, vi signer selvfølgelig på en sæson her. Sæsonen starter altså fra, at jeg optager det her nu om 24 timer. Og det er det, der er så fedt ved det. Eller om 23 timer står der. Det er det, der er så fedt ved det her. Det er sådan en rigtig, altså det er en rigtig sæson, man spiller mod andre. Rigtige spillere også. Så det synes jeg er vildt godt tiltaget. Altså det er sådan man føler at det er lidt, der sker nogle ting, og der er et community omkring det. Det synes jeg er skide fedt. Vi skal selvfølgelig skrive navnet. Det havde jeg lige glemt. Kan man bare hedde Krause? Det tror jeg sgu ikke rigtigt man kan, hvis vi er helt ærlige. Okay, Krause 13. Det tager vi. Krause, det lyder sgu meget godt. Krause underscore 13. Let's go. Hop altså ind i det her, og vi er hermed inde. Dette er din hjemmeskærm. Jeg vil bare vise to vigtige hjælpeværktøjer. Lad os se. Først og fremmest her igen, der kan man se, hvornår vi skal spille. Hvis vi spiller mod Villarreal, det holder jeg overvejet at tage om lige over 23 timer. Fra nu af i hvert fald, så selvfølgelig, jeg kommer til at bare gå ind og ja, reagere på kampen, når der går de her 23 timer her. Den anden er, at man kan se, at man har en to-do-liste heroppe. Det kan jeg godt. Jeg kan faktisk huske mange af de her features fra dengang, jeg spillede det selv, hvor man kan tjekke, altså de ting, man skal gøre, basically. Der er en tutorial, man skal lave, man kan træne, man kan lægge taktikker, osv. osv. En ting, jeg synes, der er sindssygt fedt ved appen her, blandt andet, det er, at det er rent faktisk, altså det er de rigtige ligaer, og det er de rigtige spillere, der er med i spillet. Du ved ikke ligesom sådan noget, man så de der jokes med PES i gamle dage, hvor det var sådan, nej, så havde man, så når man havde f.eks. Chelsea, så var det sådan London Blue og London Red for Arsenal og sådan noget der. Det her, det er altså, det er legit de rigtige spillere, de rigtige... hvad hedder det, som sagt, de rigtige klubber. Så det synes jeg, det er sådan en ting, der er med til at gøre det bare lidt mere realistisk. Det giver lidt mere mening at spille det. Anyways, vi skal altså forberedes på den her kamp. Vi har en 23 timer igen mod Villarreal. Ikke nødvendigvis en nem modstander, så vi går altså ind på det her. Vi skal have lagt en første ramme. Okay, jeg skulle sige, at vi skal lægge en taktik, men det burde måske give mest mening, at vi lægger en holdopstilling først, faktisk. Så det gør vi altså her. Hvis der var op her, ja, der står, altså det er det fede ved det også, der er lige nogle tutorials selvfølgelig, hvis man er ny til det, så det er klart, at det er lækkert, at man lige kan læse sig igennem det. Vi skal altså se her, vi har Fekir, som er 91 rated på midtbanen, sindssygt at tænke på egentlig. Og vi kan se, hvad har vi ellers her, vores, det er ikke fordi, vi nødvendigvis har et dårligt hold, synes jeg, det er faktisk nogle virkelig højt rated spillere rundt omkring. Spørgsmålet er, jeg kunne faktisk godt tænke mig,
at vi kørte, selvfølgelig skal vi have Carvalho ind her. Spørgsmålet er, og hvordan, det kan jeg sgu så ikke lige se mig ud af. Skal man trykke sådan her? Ja, sådan her, okay, godt. Tryk på spiller, man vil udskifte, og så vælge selvfølgelig igen William Carvalho, som vi alle sammen formentlig kender til. Og så er det måske, det skulle lige svært at stille op i den her formation her, måske en, jeg vil gerne have en lidt mere offensiv formation. Jeg tænker måske, er der sådan noget som en agtig 4-2-2-2, som vi kender fra FIFA af? Det ved jeg sgu ikke lige, om der er. Eller så måske, lad os prøve den her. Ja. Christian Theo er selvfølgelig angriber, så han skal jo bare op foran, det gør vi lige med det samme. Eller måske, lad os bruge en, vi har faktisk en Iglesias i stedet for, det giver meget med mening at smide ham derop. Og så en, jeg tror jeg ved, hvad vi gør her, boys. Fordi vi kører Fekir her, vi smider en Canales herop i hvert fald 100%. Guardado tror sgu godt, han kan spille derude. Det er ikke lige hans vante position, som kan spiller, men vi prøver det. Vi skal selvfølgelig lige have Mark Bartra ind også. Og havde vi ellers en bedre spiller her? Vi har en 4-4 spiller her, Pedraza. Kender ham ikke overhovedet, men han ser sgu meget god ud. Sydney og så videre her. Jeg ved ikke, hvor meget det vil sige, om man rent faktisk har spillere på... Altså, om så længe du bare har en forsvarsspiller nede i forsvar, så er det okay, eller om du skal have en backspiller og sådan noget der, fordi det står der ikke rigtigt, om de er. Så det må man sådan, det kræver lidt, at man ved det i virkeligheden, og det ved jeg sgu ikke rigtigt, når det lige kommer til sådan nogen her. Sådan at det har vi en bedre keeper, vi har... Okay, vi har faktisk Robles, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det navn der. Så vi kan se, at vi har en spiller derude af positionen lige nu, og det er Christian Theo. Så derfor synes jeg, vi har 6 millioner mønter her. Måske vi skulle prøve, om vi kunne hente en ny defensive midt ind til holdet. For at gøre det, så går vi altså ind på transferlisten, som I kan se her. Og skal se, lige nu kigger vi på angriber. Vi skal selvfølgelig ind til midtbanespillere. Der har vi her en Gini Wijnaldum på transferlisten. Hold da op. Okay. Igen, vi skal selvfølgelig huske på, at vi har ikke nødvendigvis så mange midler igen. Så, ham her alene her, det kunne altså have været fint at hente ham ind. Man skal byde på ham simpelthen. Det ved jeg sgu ikke lige helt. Hvad med en, en Danilo? Kunne måske være lunt. Vi har ikke engang nok de her boss coins til det. Okay, jeg kan godt se, at vi får et problem her, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tror, jeg har en bedre idé faktisk. Noget, jeg også synes, der er virkelig fedt, at man kan her. Det er altså, man kan oprette sådan en, hvad kan man sige? Man kan oprette en talent spider scout ting, virkelig helt, hvordan man skal kalde det ellers. Og det kan man gøre her. Man kan hyre en scout simpelthen. En position, det skal selvfølgelig være midtbanespiller. Vi kan så vælge simpelthen, hvad skal han kigge efter her. En stil, han skal selvfølgelig gerne være en defensiv midtbane, fordi det er dernede, vi skal have forstærket. Kvalitet. Så længe han er en fornuftig spiller, så er det fint med mig. Eller igen, det gør mig heller ikke så meget. Selvfølgelig så, jeg vil sige, det behøver sgu ikke at være noget ung talent heller. Ikke nødvendigvis i hvert fald, så længe vi finder bare en eller anden spiller, der bare er bedre at bruge end Christian Theo. Forstår I? Nationalitet, det gør mig heller ikke noget som helst overhovedet. Liga heller ikke. Så længe han bare er defensiv midtbanespiller, det er faktisk det eneste krav, jeg har. Så bare kom i gang, talent spider her. Han er tilbage om 16 timer. Vi kan også få ham til at scout øjeblikkeligt. Det tror jeg faktisk, jeg gør her, fordi så kan vi komme i gang med det her med det samme. I stedet for, at jeg skal tælle og sidde og vente, og så ind, og så videre, og så videre. Ellers så kommer jeg sikkert til at glemme det også. Lad os se her, hvad har vi af spillere? Det var godt nok lidt trash. Men okay, vi har med Rolon her. Han er 66 rated. Så lad os sige, det her det bliver vores personlige mål. Vi skal have ham her trænet op til at blive et beast. Vi gør det. Køber ham også, fordi det er sådan okay billigt, I gør. Så hvis vi nu går ind her på vores trup selvfølgelig, skifter Christian Theo ud. I'm so sorry, du bliver simpelthen bænket af en ung 66 rated spiller her. Jeg ved godt, at vi har nogle spillere her, som Garcia, Kaptum og så videre, men vi skal altså bare have, nu handler det om, at vi skal have trænet ham her rulleren her op, så lad os bare komme direkte i gang med det. Dog, inden da, så skal vi have sat nogle taktikker her. Og det gør vi, nu skal jeg finde det her, det gør vi lige her. Så hvordan skal vi spille? Se igen, der er så mange muligheder her, og det er sgu lidt svært, når man ikke rigtig sådan helt præcis ved, hvad der er godt og hvad der er skidt. Så vi skal i hvert fald ikke have den til at skyde ud fra. Hvad med sådan en som en kontraangreb? Det ved jeg sgu heller ikke. Det her det er rigtig spansk tiki-taka, når det er bedst. Pasningsspil 100%. Det skal vi prøve. Og så skal vi selvfølgelig se, hvad skal angriberne, hvad skal midtbanespillerne, hvad skal vores backs gøre. Det er nærmest sådan det som custom tactics i FIFA faktisk.
Selvfølgelig, eftersom det er passningsspil, det er boldbesiddelse, så skal vi have vores, hvad hedder det, vores angriber gerne til at falde dybt ned faktisk. Hjælp med at bygge spillet op, kan man sige her. Hold position selvfølgelig. Baksene, de må gerne, ja, støtte midtbanen, synes jeg også er fint. Det skal være sådan, at det hele skal foregå deromkring, og så se, om vi kan komme os igennem basically med noget ganske ægte Pep Guardiola tiki-taka, når det er bedst, altså. Hvordan skal vi markere, om det skal være mandsopdækning, zonemarkering? Jeg er på ingen måde fan af zonemarkering, og det siger jeg som Chelsea-fan, fordi at vi har eddermame lukket mange mål ind på det i virkeligheden. Vi kører selvfølgelig mandsopdækning her, offside-fælde, nej, det er for risky. Vores taklinger, det skal være, jeg vil sige, normal. Det skal ikke være for aggressivt, heller ikke for forsigtigt, om, hvis man kan sige det sådan. Hvor meget skal vi presse? Jeg vil sige, det skal faktisk være sådan meget, altså det behøves virkelig ikke at være det ene eller det andet igen. Så længe det er os, der er i boldbesiddelse det meste af gangen, så er det faktisk, det meste af tiden, så er det faktisk fint nok i sig selv. Selvfølgelig skal det være en neutral stil igen, fordi det skal bare være så effektivt og så kedeligt fodbold som overhovedet muligt, det her, kan jeg godt mærke. Vores tempo, det giver selvfølgelig meget god mening, at vi kigger på en, hvad hedder det, en boldbesiddelse her, meget i midten her, meget neutralt. Nu, og så igen, det kan være, at jeg sidder her, og jeg overhovedet ikke har styr på sådan noget her, men altså nu må vi se, hvad der sker. Og så skal vi selvfølgelig ikke mindst også have trænet vores spillere. Først og fremmest, vi skal træne angriberen her, Iglesias. Jeg ved selvfølgelig godt, at når man træner en spiller, så kan han ikke spille en kamp, så det er vigtigt, at man faktisk sørger for, at man træner spillerne i god tid, så vi ikke står i en situation, hvor vi lige pludselig træner, og så spiller vi kamp, og så kan vi ikke stille op med nogle spillere. Så det husker vi selvfølgelig at gøre her. Man kan eventuelt også bare få dem til at blive færdig med at træne med det samme. Det gør vi selvfølgelig ikke her. Vi skal også træne en spiller her, og det er selvfølgelig Rolon her, mine damer og herrer. Vi kan se jo faktisk tæt på, han er allerede at sige, bare ved at træne ham én gang. Så det er perfekt. Det gør vi altså hermed. Vi skal have trænet noget forsvar også her, måske en jeg kan se, han stiger faktisk meget om her, Pedraza her, hvis vi træner ham, så det tænker jeg, vi gør. Og så vores målmand, ja, det er selvfølgelig bare, jeg skulle lige sige, selvfølgelig Robles, men Martin er tæt på at stige. Så vil jeg faktisk hellere træne Martin, han er også ung spiller, så det er ikke så dumt igen. Og må timer er de færdige med at træne, jeg går selvfølgelig ind og sørger for, at jeg afslutter deres træning til den tid, så jeg har dem klar til at spille kampen. Og for nu så var det faktisk også det, indtil videre. Jeg kommer til at vende tilbage, når vi spiller kampen. Gå endelig ikke klip af det, fordi det er helt vi bygger op til nu. Altså det bliver en stor, fed kamp, første kamp i sæsonen. Men igen, eftersom der er 23 timer, ja, så optager jeg den selvfølgelig bare på et senere tidspunkt. Så bare hæng ved. Yes, vi er altså tilbage her igen. Vi skal selvfølgelig se på, hvordan det er gået mig i min kamp. Jeg har sådan helt ærligt, jeg faktisk glæder mig utrolig meget til det her. Hvad end jeg sagde tidligere i videoen, at hold vi skulle spille mod, det er faktisk ikke det hold vi skulle spille mod alligevel, fordi der er faktisk gået nogle dage siden jeg optog den del, fordi jeg har simpelthen, det er nok også skulle se på de uploads jeg lavede på kanalen. Jeg har haft det travlt, jeg har ikke rigtig uploadet noget overhovedet. Det beklager jeg selvfølgelig. Hvad hedder det? Vi skal så spille mod et andet hold, men altså hey, igen, jeg glæder mig generelt bare til at se det her, den her match experience ting de har her, så lad os bare hoppe direkte ind i det. Vi kører selvfølgelig en Real Betis, og vi kan se her, vi skal møde Alaves. Okay, Real Betis står for Alaves, en lovende duel, jeg har Allan ved min side, hvordan går det, Preben? Det her, den slags kampe, man bliver spændt af lige fra morgenstunden. Jeg er virkelig imponeret af Real Betis lige nu. De begejstrer mig. Så vi har simpelthen en kommentator på os. Det er cool nok. Det var der selvfølgelig også dengang, jeg lavede det sidst. Alle er klar, Allan. Lad os se, om Real Betis og Alaves kan leve op til de høje forventninger. Lad os komme i gang. Lad os se, hvad der sker. Det er selvfølgelig også, der er på udebane her. Gul kort til Mark Bartra tidligt. Okay, hurtigt angreb. Vi prøver at skyde på mål her, og den går forbi. Okay, jeg speeder lige hurtigt op en gang her. Så det bare går en lille smule hurtigere. Vi har simpelthen en chance igen. Måske her. Iglesias, vi brænder igen, come on man. Vi er 11 minutter inden altså. De skyder ud fra på mål. Nu er Alaves, så skynder mig, at de går ind. Den går ind, ja selvfølgelig, første gang de skyder, så går den ind. Nice, of course. Nå, jeg spiller den lige op her igen. Sådan der, var Carlos skadet, de laver en udskiftning. Fair nok, vi brænder endnu en chance, Iglesias. Vi brænder endnu en chance, Pedraza. Vi brænder endnu en chance, Guardado her. What the, boys. Jeg må gerne sparke nogle af jeres chancer ind. Okay, nej, nu er det lige pludselig dem, der får mange chancer. Oh, nej, det er ikke godt det her. Oh. Okay, wow, mange chancer i første halvleg, er du sindssyg, mand. Skud i begge ender. Jeg tror, vi får en spektakulær anden halvleg. Vi er tilbage lige efter en hurtig reklame. Så langt så godt, Gary. Jeg er ret tilfreds med niveauet vis på banen. Det er derfor, du er ekspert, Allan. Lad os tænde for anden halvleg. Lad os selvfølgelig bare komme i gang igen her. Okay, vi ligger ud af brændende præchance. Iglesias scorer så oplæg af Fekir. Det er lækkert at se en teamspillet her. Kom så, boys. Skal have den sejr med hjem. Bartram med en brændchance her. Heldigvis ikke få noget rødt kort nu, efter han ellers fik et gult efter sådan 3 minutter. Brænder en masse chance her igen.
Vi laver nogle udskiftninger, de får et gult kort, Lucas Pettis brænder nogle chancer her til allersidst. Vi har en chance i overtiden, men det bliver altså 1-1 her. Hold nu kæft, selv bare sidde, bare legit bare sidde, mig der bare sidder og kigger på, at der bare kommer chancer selv, det var virkelig faktisk overraskende spændende. Vi spiller altså 1-1 her, fornuftigt nok resultat, vi skal ind og se statistikkerne for den her, fordi hold nu op, der var mange chancer i begge ender, mand. Ja, vi har fået en masse penge i banken her, det er fedt at se. Okay, lad os se, vi kan se, okay, vi har dem her. Skud, vi har 13 skud, de har 8, boys. Hvordan fanden kan den her kamp kun ende, at vi har klart mest boldbesiddelse, men vi har selvfølgelig også sat den til, at vi skal spille boldbesiddelse. Well, okay. Så vi kan se, det må så være, det er ratings for kampen. Okay, Iglesias, den mand, han havde sådan været 10 skud alene eller sådan noget der, mand. Det var helt vildt, at vi ikke vinder kampen. Det synes jeg godt nok er, det er lidt trist, men altså, hey, okay, nu har gjort alt sådan set, og det er et brugbart resultat, så I'll take it. Anyways, det var altså det for den her OSM-video her igen. Tusind tak til OSM, kæmpe skuddet for at sponsorere den her video her, sætter utrolig stor pris på det, og helt ærligt, jeg ved godt, jeg siger det i starten, men det er ikke bare fordi, jeg får penge for at sige det her, men helt ærligt, jeg vil gerne give kæmpe skud til OSM, fordi de gør det skide godt, og jeg synes, det er pissefedt, at de vil samarbejde med sådan nogle YouTubere som mig, så jeg skal bringe lidt anderledes content til jer. Håber i hvert fald, at I nyder at se med. Hvis I har, så må I endelig ikke glemme at gå ned og smide et like på videoen. Der er link til OSM. Download det nede i beskrivelsen. Gå endelig ind, også fordi at det viser os, det støtter også lidt op om mig et eller andet sted, fordi det viser OSM, at de har fået noget ud af at lave deres samarbejde med mig, så I hjælper også. Altså, selv hvis I ikke vil spille OSM, hvis I bare vil støtte mig, selv det gør en stor forskel, hvis I vil gå ind og give OSM bare en lille chance i hvert fald. Så ja, igen, tusind tak fordi I er med alle sammen. Igen, hvis I har en ny video, så må I endelig ikke glemme at gå ned og smide like videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.